I opgave 33, så har vi ved det til opgave, at vi skal vise integration af sum, hvilket lyder på, at hvis man har integralen af to værdier, af to funktioner, som for eksempel f af x plus g af x, så laver vi en parentes her, så det er en integral af de begge to, dx, det er altså det samme som integrale af de to forskellige hver for sig, så integrale af f af x dx plus integrale af gx dx selvfølgelig. Og lykkes ved, at vi tager den her sætning, og så differentierer vi begge lidt. Så det vil altså være integrale af f af x, jeg kan se, jeg bare straight up ikke lavede den linjestreg der, plus g af x. Jeg laver lige en parentes omkring den dx, og laver en parentes omkring hele det her. Jeg putter et mærke på her for at vise, at det integreres. Det skal altså være det samme som f af, hvad er det, integralen af f af x dx plus integralen af g af x dx. Vi mærker her for at vise, at det differencieres. Og når vi så differencierer det her, så vil vi fjerne den her integral, og vil bare blive efterladt med f af x plus g af x er lige med f af x plus g af x. Og så simpelthen det, vi viser, de to lige sider er fuldstændig ens, og derfor kan vi konkludere, at det her må altså være sandt.